Hej, så alle sammen, og velkommen til Den her episode er... Ægvars episode 2. Og vi håber i hvert fald, I tager godt imod vores episoder. Ja. Vi skal lige have lært, hvem der siger hvad. Altså sådan... Du siger sikkert velkommen folk, så kan det være, at jeg siger... I dag skal vi spille, og så siger du, hvad vi skal spille. Ja. Det er sådan, vi gør. Og vi spiller bare lige på den her computer. Vi har gjort Hej, det, så vi kan se alle sammen. Nå ja, vi kan ikke hinanden. Okay. Normalt der er der, inde i den her lobby, der er der 83. Og det vil bare lag ekstremt. Især for Rasmus' computer. Ja, virkelig meget. Vi skal lige finde en underside der. Den var vi god til sidst. Ja, deroppe. Der. 3, 2, 1, nu. Vi var heldige, vi nåede det. Team selection. Pink. Nej. Rød. Skal vi tage rød? Ja. Nej, der kom du ikke med. Grå. Og hvad kom du for net på? Hvad for net kom du på? Jeg kom på rød. Okay, så prøv at skrive vi skråstreg HB. Sådan der. Okay. Hvilken lobby er du i? Jeg er lobby 1 nu. Det. Og så er der også den der, hvor der står her. Jeg har vundet 6 gange. Jeg har dræbt 171. Jeg er død 54 gange. Fuck, jeg har dræbt mange. Gameplay, jeg har spillet 40 gange. Jeg har dræbt 4 æg. Placeret 3000 blocks. Dræbt som 500 eller andet blocks. Og jeg har gået 126.000 blocks. Jeg har gået 1321 blocks, og jeg har games played en gang, og jeg er død en gang. Og så er der bare 0 på alt. Jeg ser, om vi kan finde den. Nej, den var allerede. Det var lige ved at være fuld. Nej, det kan vi ikke, for der var 17 ind eller noget. Hvor er der en? Hvor er der en? Jeg kigger over på den anden. Her, så. De her. Ja, 3, 2, 1 nu. Okay. Okay, hvad for en team tager vi? Der er 110 sekunder, heldigvis. Vi tager grå. Grå. Godt. Nu er vi sådan til. Okay, Jeg smutter op på den der lampe, jeg ville vise dig før. yes. Jeg var tæt på at komme derop. Du er nok nemmere ved at komme derop, fordi du er en humlebi. Nej, du kan ikke nå det. Nå. Vi spiller sammen med Lyfix. Tak. Han er nok ingen. Vi skal bare hen til guld. Vi skal hen til guld, fordi vi skal have så meget obsidian. Ja, fordi vi skal beskytte ægget. Og hvis I ikke ved, hvad det her det handler om, så skal I bare tjekke den første video først, fordi der forklarer jeg først lige Rasmus. Han sagde også, ham der på vores hold, han sagde, at vi skulle have masser af obsidian. Han sagde, at vi skulle have en masse op i. Han skrev det, og skrev bare jeg laver først lige et svært til mig. Fordi det er altid godt at have, så vi kan forsvare os. Og jeg tror det her det er anden gang du faktisk prøver det her næsten. Ja. Det er ikke så tit. Eller vi optager det her samme aften. Okay, ham der på vores hold, han er engelsk, så vi kan skrive engelsk til ham. Okay, godt. Godt han ikke var spansk, fordi jeg spurgte om han var dansk, og sådan, no English. Okay, godt.
Det skriver næsten alle herinde, fordi det er næsten hovedsproget. Ja. Sindssygt mange lande jo. Okay, så kører jeg lige et obsidian. Har du et stykke? Så tager lige noget her. Jeg har et stykke obsidian. Godt. Jeg skal bare lige have 35 stykker. Okay, jeg køber noget mad til os. Eller til mig. Ja, man Og jeg køber en kage. Jeg køber 2 kager. Ham vi spiller med, han er eddermame også bare vild med at angribe. Han er allerede på vej. Hvorfor er han usynlig? Jeg kan ikke se ham. Kan du se ham? Kunne du se ham lige før? Jeg står og bygger det ud. Han blev simpelthen var usynlig. Det er godt, hvis han... Det er da dejligt, det er da dejligt, hvis han har hacks. Ja. Yeah. Kan vi jo vinde. Okay, jeg stiller lige en kage her. Selvom det er dårligt, at han har hacks, men... Men vi vinder på Okay, jeg sætter lige en kage. Hvorfor kan jeg ikke? Jo, der. Prøv at se. Så jeg har sat en kage. Godt. Hvor meget kostede det? 15 eller sådan noget. Gern. 12, jeg ved ikke helt huske. Fuck. Der fandme mig jern. Der var lige en masse bøffer. Vi skal lave vores diamond generator. Ja, han er også inde på vidden snart. Fuck, Ja. det ligner bare, at han er usynlig for mig hele tiden. Jeg skal ind på den midt. Hurtigst. Han døde. Okay, han er her. Nej, han er... Der er en, der hedder Mirage eller sådan noget. Han har nogle diamanter, så prøver jeg at løbe hen til vores base. Det skal han ikke. Nu bruger jeg en obsidian. Lort. På ingenting. Det skal dårligt. Okay, han smutter ind på midten allerede, og det er jo også bare godt. Tegn på en rigtig god kriger. Jeg håber, han er god. Det er han. Prøv at se, hvordan vi bygger. Han bygger os på den samme måde som os. Tor, prøv at se. Tor, jeg vil lige vise dig, hvordan jeg tænker, vi bygger. Ja, vi bygger ligesom sidst. Vi skal bare indhegge den overalt. Ja, Først laver vi sådan, den er 3x3 overalt, ikke? Ja, sådan så den kommer ud på, sådan så den er firkantet nu, ikke? Ja. Så bygger vi op. Ja, og så bygger vi den en tak længere ud. Ja, og så indtil, at den fylder sygt meget. Ja. Eller når den bliver dobbelt så stor som 9, når den er 9x9, og den får et til lag, så laver vi sådan en sten, sådan noget sandsten udenom, og så har vi den mur og sådan noget, så kan man gå derind, og så kan man stå og campe ved det sted. Nå ja, det er virkelig god idé. Jeg ved, om han er Skype. Og jeg gider ikke sidde og tale engelsk, Og det gider jeg heller ikke. fordi jeg er ikke så god til engelsk. Så det vil være bare totalt pinligt at stå bare der. Hello? Det er især en af vores episoder. Ja, det der, hvor vi bare sådan snakker med en englænder. Fedt. Det er dejligt. Shit. Det kunne faktisk være, jeg tror der ville være nogen, der ville sidde og se den. Ja. Der bare ville starte den, og så høre i starten. Jeg havde ikke dem der. Fordi jeg gik derind, ikke? Hvad? Så lige pludselig, så var der en, så stod jeg og slog på en, ikke? Ja, lidt, ikke? Og så kom der lige pludselig bare en, lige pludselig og bare slog mig 2 gange, og så var jeg død. Og jeg tror altså, det der var hack. Jeg ved ikke, om det var hack. Men jeg håber, det var hack, og så kan jeg bare report ham. Okay, jeg skal bare have 5 diamanter, ikke? Ja.
Ja, de går væk. Jeg har 5 diamanter. Ej, jeg tager lidt mere. Det vi behøver. Vi skal også bruge masser af guld. Jeg har 6 stykker diamant, og så har jeg 18 stykker guld. Det er godt. Det er meget godt. 10 stykker. Jeg tager lige 15. Jeg tror godt, vi kan klare. Det vil næsten kun være godt. 15 diamond? Ja, så kan jeg opgradere den 2 gange. Ja. Så jeg tager lige nok til, at vi kan få 4 obsidian herinde. Imens så løber jeg bare rundt om den her, så er der nogle 2 deer collector og 2 guld collector, som jeg bare går ned i hele tiden. Jeg tager da lige 25, det kunne da også være dejligt. En dejlig gang diamant. Shit, hvis vi... Det kunne være vildt, hvis vi vandt. Jeg har vundet 6 gange, og det var med Niklas. Eller 2 af dem var. Eller 5 af dem var, faktisk. Ja. Og så ellers så har jeg spillet, så var der en englænder, jeg så spillede med. Han var eddermame også god. Han havde ikke hackt. Det ved jeg, fordi han blev dræbt mega mange gange. Ja. Vi havde bare tænkt, han sagde sådan, I hate this game, we die. All time. All time, ja. Og så sagde jeg, we can do this, ikke? Og så vandt vi. Endte vi ved at vinde. Og vi var dem, der var sådan, vi havde ikke beskyttet vores æg eller noget, og vi var bare gået fra det og sådan noget. Shit. Så det var måske ikke lige den bedste. Det var en af de gode games. Så det var et dårligt game. Kan man sige. Nej, det skulle du have givet mig. Så laver jeg bare deer-kollektoren. Den er ødelagt. Hvad gør vi ved det? Vi laver det. Vi opgraderer den. Så hver 5. sekund får vi 1 diamant. Så det håber jeg også bliver godt. Okay, jeg har sygt meget jern. Så hvad skal jeg bruge det på? Bruger det på mig. Du har købt mig. På internettet. Tools. What? Skal vi købe en chest? Man kan købe TNT og chestes og sådan noget. Ja, TNT springer med det samme. Chestet, det skal vi have opbevaret ting i jo. Sådan en ekstra sæt, hvis vi dør eller sådan noget. Og jeg har 5 stykker obsidian. Sådan, prøv at se, vi mangler kun 1, 2, 3, 4, og 5, 6, 7, 8. 8 stykker mangler vi. Okay, og hele vores mur skal også laves af obsidian. Nej, det er ikke obsidian. Jo, fordi det er mega godt. Det får vi ikke råd til. Jo, det kan vi faktisk godt nu. Ja. Det kommer bare til at tage ret lang tid. Så vi bygger først den ene mur. Først bygger vi sandstone. Eller ja, så udenpå der ligger vi et obsidian lag. Når vi har opgraderet vores... Så vi starter lige... Ja. Det er ikke sindssygt meget. Vi har også brug for flere diamonds. Så vi kan opgradere guld. Den skal vi op i fuld i 4, så er det hver sekund, så får du sådan cirka 2. Okay, det er virkelig godt. Sådan, fordi det skal vi bruge, så vi kan få sindssygt meget obsidian. Jeg mangler en diamond, så kan jeg opgradere den. Der er en, der allerede har brugt det ind i vores sted. De tror, at de kan tage vores sted. Så du skal bare trykke på den enchanting potion. Ja, det har jeg gjort. Det er lige... Det koster 25. Vi skal først opgradere, i stedet for at gøre det opgradere der, så skal vi opgradere vores diamantkollektor hver andet sekund. Ja. Der står en ude på den der blå ting. Vi skal altså også have lavet vores egen bro ud ind til midten.
Ja, fordi vi skal lave sådan en mur her. Ja. Sådan, så vi kan lave en mur med glas. Også. Ja, okay, jeg begynder bare lige at bygge mig ind af. Og vi skal have et archertårn, så vi kan beskytte den her bro. Mm. Vi skal bare beskytte det hele virkelig meget. Okay, jeg mangler bare de jeg mangler bare sådan 10 stykker eller sådan noget. Jeg skal bare have noget iron. Okay, hvor meget guld har du? Ja. Jeg har 64-17. 64? Ja. Så gå ind og lave noget obsidian. Ja, jeg har også tænkt mig at gøre det nu. Sådan der. Så kan du lave 6 stykker eller sådan noget. Okay, jeg har 8. Jeg har 8. Er det ikke det er mega godt? Det er meget godt. Vi er også nødt til at lidt. Vi skal fjerne det her sandsten. Du skal bygge det hele i hvert fald. Det har du i hvert fald råd til. Byg de her 2 blocks i hvert fald først. Og under. Hvad for nogle blocks? Herover mig. Og du skal bygge de der 2 blocks. Altså, der. Ja, hele vejen hernede under. Så man ikke kan se det der blok. Okay. Sådan der. Ovenover her. Så 3 her. Hvor jeg står. 3 op der. Okay. Hvor mange har du så tilbage bagefter det? Bare 2. Så sæt dem her. Så mangler vi kun 1, så er vi faktisk. Vi skal også have lavet sådan en stige eller sådan noget op Der er her. en her. Har du ham? Kan ikke se ham hele tiden. Han er her et sted. Nej, jeg dræbte ham. Han døde, det var derfor jeg ikke kunne finde ham. Okay, der kommer en. En af vores base. Ja. Han hoppede ned. Det var vores. Nej, det var ikke vores. Det var en, der hed Tibo eller sådan noget. Tito. Ej, du kaldte mig på et tidspunkt. Der kaldte du mig Tito. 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 Fuck, der er en syn, der kommer nu. Toto eller sådan noget, du har kaldt mig på et tidspunkt. Toto. Du har kaldt mig et eller andet. Og jeg tror, har du nu et godt våben, der er en, der kommer. Ja, jeg har et diamantsværd. Sådan der, Godt, vi diamant. ser ham. Fuck, det er sygt. Diamond sword in the heart. Sådan at der dør. Der er en her. Han tror lige et. Sådan der, jeg har dræbt ham. Han der var her lige før. Jeg er også stejl. De angriber. Var det lyserøde nogen? Jeg prøver at komme ind til midten nu. Jeg håber ikke, han kommer om igen. Der kommer de. Kommer de igen? Ja. Og jeg død. Jeg er bange. Jamen, Nå, jeg havde så mange gode ting. Jeg havde virkelig mange, meget guld. Jeg tror, vi skal passe på, fordi de kommer og attacker os. Hele tiden. Det er bare sådan noget. Du skal altså have noget diasvær. Jeg kan købe diasvær til dig. Hvorfor kommer de hele tiden? De er dumme. Ja, jeg køber diasvær til dig. Okay, tak. Nå jo, jeg kan ikke kaste til dig. Nå jo, det kan jeg godt. Jeg laver lige en kiste.
Det er sådan, man skal kaste ting til hinanden. Man skal bare lægge dem i kisten. Nå ja. Hvor har du set det? Okay, vi stiller den helt om bagved. Fordi at den... Tror jeg har et sted, hvor du kan stille den på. Kom og se. Nej, ja, den skal være heroppe. Den er ikke så skjult. Den er heroppe med mig. Her. Bare læg dine diamanter i. Er det her mit sværd? Ja, det er dit. Nej, tak. Nu skal der laves nogle flere. Okay, der kommer nogen. Okay, jeg lægger lige noget i til dig igen. Der er et. Blev du dræbt? Ja. Igen. Okay. Okay, jeg tror, du skal lade være med at gå i krigen. Ja. Men... Vi skal også opgradere vores... Ja, jeg har noget til dig i hvert fald. Jamen, det er nok ikke så godt, jeg får de bedste ting, fordi... jeg kan være sådan en, der logger dem. Så logger jeg dem hen. Og så gemmer du dig. Jamen nej, du får noget. Du skal altså... Der kommer en! Der kommer to. De snyder os, Thor. Og jeg kan godt passe på der. Okay, bare lad være med trade. Jeg har ting til dig. Der kommer en! Dræb ham. Fik vi ham? Ja, vi fik ham. Fuck. Der står altså bare en derude, det kan jeg ikke lide. Er det okay? Jeg laver bare lige en pude hurtigt. Okay, nu vil jeg være sådan en joker, der bare går ud. Sådan der, jeg fik skudt en ned af dem. Ham der Okay. på den der anden måde. Jeg Jeg kan... prøver at kigge i den der kiste, jeg har lagt. Ja, det kan godt være. Jeg skal lige dø først. Har jeg ham? Ja, Rasmus, ham kan vi altså godt få. Jeg har buen. Godt. Skal jeg kigge i kisten? Ja, der ligger noget til dig. Der ligger nogle ting, som du kan bruge. En chestplate. Ja, den kan du bruge, og så kan du tage noget af det der guld og sådan noget. Okay, Det har jeg ikke brug for lige midten nu. den er helt alene, så den går jeg bare lige ind til hurtigt. Okay. Men jeg ved, I kan måske godt klare jer, ikke? Jo, det tror jeg godt måske. Jo, ham der, en fra vores team, ham den anden, han har jo ting. Han har jo nogle gode ting. Okay, jeg har 3 diamanter indtil videre lige nu. Hen på midten. 8. 10. Okay, prøv at samle så mange diamanter, som du kan. Prøv at skaffe 10 eller sådan noget. 5 eller sådan noget. Okay, fordi at jeg går lige ind på midten, men jeg har inden det udstyr, der kommer en. Inden på midten af. Ja, jeg kæmper mod ham. Ja, Kom lige for at redde dig. Godt. jeg kommer nu, Thor. Jeg er inde på midten. Jeg kommer lige ind. Jeg går bare og samler. Jeg har 18 ting. Diamanter lige nu. Og jeg skal have 25 til at opgradere vores dia-kollektor. Jeg tror så er den max. Herinde der kan man... Jeg har... Hvor mange har du? Og der kommer nogen hen til ham. Det kan han altså godt klare. Jeg lægger mig sådan, jeg kan se dem. Så godt. Ligesom de er usynlige, før de kommer meget tæt på mig. Jeg har 4 obsidian. Okay, vores diamant, eller vores æg, det er godt beskyttet.
Ja, hvad skal vi give først? Vil du have... Skal vi opgradere diakollektoren? Det skal vi nok først. Ja, det er nok bedst. Sådan der, nu får vi hver andet sekund. Hver Okay, der ligger også diamonds i... chesten. Ja. Okay, jeg kører laver diasvær, eller først noget armor til dig. Wow! How? Nej, han har minus sig ind deroppe. Vi må ikke dø. Du må ikke dø, ja. Vi må ikke dø. Er han død? Ja, nu er det bare ikke så sjovt. Okay, vi skal bare bygge... Nu laver vi bare Nu en er vi også mur. langt, så nu gider jeg ikke at stoppe. Nu skal vi altså gøre gengæld mod de lysrøde der. Nu skal de fandme få tæv, de skal. Og ja, nu skal du have armor og alt muligt. Jeg køber et dyreste, jeg overhovedet kan. Okay, hvad har du? Jeg har et jernsværd. Du er først armor. Jeg har brug for armor her. Fuck, de skal smadres, de siger. Vi må bare ikke dø nu. Jeg har 2 ting i kisten til dig. Tak, Thor. Hvor meget dia har du? 7. Jeg lægger det ind i kisten. Shit, den her episode har egentlig været ret lang. Ja, det tror jeg også, den bliver. Nu ligger jeg. Laver jeg diasvær til dig. Sådan er jeg har diasvær til dig. Her. Tak, pas på. Nå, fuck, jeg kan ikke kaste den jo. Jeg skal lægge den i kisten. Den ligger i kisten. Fuck dem. Det skulle også. Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan skubbe ham deres bedste ud. Det her, det skader alligevel de her pile. Det skader sådan 2,5 eller sådan noget, de her pile. Hjerter. Jeg køber altså også din bue. Jeg skal lige have 5 mere. Jeg prøver lige at få ham her. Og jeg går ud på den der blå ting. Ja, han røg i helvede deres bedste. Det er godt. Nu skal jeg altså bare passe på. Nu skal vi bare angribe dem. Er det den eneste farve, der er tilbage? Pink. Nej, der kommer nogen, Thor. Pas på mig. Jeg har brug for... Fuck, det er spændende det her, mand. Okay, nu angriber de vi bare. skader, de skyder bare buer det. De har de vildeste. Shit, han døde. Ind til banen. Hjem til banen. Dø. Hjem. Faldt du i helvede? Nej. Der var en anden, der skrev. Min mobil. Bliv ved med at spille. Du kan godt klare det, Thor. Ej, jeg gider ikke gøre noget. 2 nye beskeder. Shit. Fuck, det var vildt. Prøv at tænke på, hvor langt vi var nået i det der spil. Og jeg ved, hvad vi skal lave. Bagefter vi lige er færdige med den her episode. Jeg venter ind op i 1. Den der. Okay,
Okay, jeg går bare ind på midten, og så laver verdens sindssygeste selvmordsdød. Ej, lige nu, der vil jeg faktisk gerne have hack. Så nu bare gå ind sådan, ved du hvad, du skal... Nej, jeg havde buer og alt muligt. Okay, jeg døde sådan der. Jeg tror, vi slutter af videoen af nu. Jeg har en pil. Jeg havde bugget sådan, så jeg havde en pil for spillet, tror jeg. Nice, men ja. Jeg tror, vi vil sige Jeg er rigtig mange tak, fordi I så med på denne video. i den her video. Og hvor er du, Thor? Kan du se mig? Nej, vi siger bare bye bye nu. Okay. Hej hej. Bye.